Da vil jeg gjerne ønske velkommen til webinar med oss i Abelator og Digitaliseringsinstituttet, hvor vi rett og slett skal dekode digital transformasjon. Og dette er jo et norsk-dansk samarbeid mellom oss i Abelator og Digitaliseringsinstituttet, som har nå base både i Norge og Danmark. Så da vil jeg aller først gratulere danske lyttere Svara med kampen i går. Det er jo en fornøyelse. Jeg er jo dansk familie selv, så er vi fulgt med og heia på. Så det er jo en opptur å starte det her webinaret i dag med det resultatet i sekken. Mitt navn er Jon Richard Hansen. Jeg startet opp Abelator tilbake i 2012, og vi jobber da egentlig grenselandet mellom organisasjonsutvikling, strategi og digitalisering og digital transformasjon. Og vi setter jo kompetansebygging og forskning i høysetet, og er veldig fornøyd nå med at vi har fått på plass et samarbeid med Pernille og Eirin og de andre i Digitaliseringsinstituttet. Så jeg tror egentlig før jeg sier så veldig mye mer, så vil jeg gjerne ønske Pernille og Eirin velkommen. Og så skal vi jo ha en god samtale om hva digital transformasjon egentlig er, og hvordan vi kan demystifisere og avkode hva egentlig som ligger i det begrepet. Så Eirin, vær så god, kan ikke du starte med å introdusere deg selv og Digitaliseringsinstituttet? Tusen takk for det, Jon Richard. Eirin Folde. Jeg er daglig leder og country manager da, i Norge for Digitaliseringsinstituttet. Og har et veldig tett samarbeid med det danske digitaliseringsinstituttet da, som Pernille direktør for både den norske og den danske avdelingen. Og det har vært en veldig spennende oppstart. Vi startet jo i Norge i januar, og det har vært sin forrykende start og veldig mye spennende som foregår. Og bakgrunnen min er jo at jeg har vært leder i mange år, og også vært prosjektleder for store digitaliseringsprosjekt. Og etter hvert så jeg jo at det var et behov for et mer helhetlig rammeverk rundt arbeidet med digital transformasjon. Og kom jo i gang med store kompetanseforløp for det som da var tilbake store organisasjoner som kommuner i store samarbeid, fylke. Og ble kjent med Pernille Kremmegårds og Digitaliseringsinstituttets rammeverk gjennom det. Og endelig, tenkte jeg, endelig har vi noe mer håndfast å ta tak i, som gjør dette arbeidet mye mer konkret og meningsfylt, og gjør det mye lettere å navigere i det som mange nok opplever som litt vanskelig å få tak i på. Bra. Og jeg er også, før vi slipper til deg, Pernille, jeg er også veldig glad for at du har fått til det her nå. Det som, for jeg har jo jobbet, jeg var jo ferdig med å studere samfunnsøkonomi i 2000 cirka, og startet da i bank og finans, Danske Bank, i Danmark for så vidt. Og hadde en karriere der hvor vi jobbet mye med digitalisering, og måtte ha vært i det her fagfeltet med digitalisering, digital transformasjon de siste litt over 20 årene. Og fremdeles da, når man spør meg, så synes jeg det er et litt sånt ullent begrep. Hva ligger det i det? Og man hele tiden må prøve å redefinere hvordan man forstår det, og så prøve å få se på hva betyr det egentlig når teknologi og modernisering transformerer en virksomhet. Hva er det egentlig som er greia? Så det er det som jeg også selvsagt også selv har prøvd å fortalt og formidlet over en årrekke, men likevel så blir det ofte litt upresist. Det er veldig mange som har veldig ulik forståelse av hva det er, og ulike tolkninger av det begrepet. Så det er det vi skal se på litt i dag. Men kanskje du også, Pernille, vil introdusere deg selv, og hvem du er. Det kan jeg tro. Og tak for muligheden for at deltage på webinaret i dag, John Richard. Og også en tak til dig, Jan, for at du ville starte Digitaliseringsinstituttet op i Norge og fik øje på mig og vores arbejde her for noget tid siden. Jeg sætter rigtig meget pris på samarbejdet med Abelator, fordi vi er jo ikke som sådan et konsulenthus selv.
Vi er et forsknings- og vidensbaseret hus, som selvfølgelig laver vores egen, hvad skal man sige, kompetenceudviklingsforløb, men mere i den tråd med, at det er uddannelser og sådan noget. Det vil jeg også, Erin vil fortælle lidt om senere, hvad der er at tænke på vores palette, så at sige, i Norge, hvor jeg ser jeres samarbejde med Abilator, som dem, der kan gå ud og gøre en forskel for virksomhederne med den forskningsbaserede viden, vi nu har. Og så er jeg jo sådan set også begyndt at præsentere mig selv en lille smule. Altså udover, at jeg hedder Pernille Krammegård, så har jeg også en forskerbaggrund. Og Berit, nu må du gerne vise min slide. Ja. Der er jeg. Og vi skal nok lige have et mob i præsentationsmode. Det tror jeg, jeg klarer her fra min computer. Sådan. Jeg har en baggrund, som kan mærke. Det er det, man vil kalde erhvervsøkonom eller bedriftsøkonom i Norge fra Aalborg Universitet. Og da jeg var færdig med min kan-mærk, der var jeg ikke færdig med at lære. Så jeg havde besluttet mig for, at jeg ville søge et PhD-stipendiat og få mig en PhD-grad. Og det stipendiat fik jeg, og jeg startede 1. januar 1996. 1. januar 96, skal jeg sige. Og på det tidspunkt fik jeg faktisk adgang til internettet for første gang. Og det var en kæmpe, kæmpe oplevelse for mig. Fordi pludselig var verden blevet meget mindre. Jeg kunne finde rundt, finde alt muligt. Jeg kunne finde Stanford University, se på deres uddannelse. Jeg kunne sågar også se en video af deres rektor, der er blevet velkommen til de nye studerende osv. Jeg kunne dog ikke spille den, fordi det havde jeg ikke processorkraft til i min nye computer, som for øvrigt også var blevet til en farveskærm og med ikoner på forsiden og så videre, hvor jeg har været vant til at sidde med en sort-hvid skærm i en DOS-version med sådan en blinkende cursor, som nogle af jer derude måske også kan huske, at I også har siddet med. Undskyld mig. Men det gjorde, at jeg blev meget optaget af, der tilbage i slutningen af 90'erne. Hvordan er det egentlig, at den her teknologiske udvikling spiller sammen med den strategiske udvikling i organisationen, den organisatoriske udvikling, men også hvordan den influerer på lederskabet. Så det har egentlig optaget mig i hele min forskerkarriere, altså samspillet mellem den teknologiske udvikling, strategiske muligheder, indretning af organisation, og hvordan vi udøver vores lederskab, hvis vi skal bringe større værdi til vores organisationer, det være sig offentlige og private, med de teknologiske muligheder. Og det jeg så kom til at skrive en PhD om, det var så implementering. Den organisatoriske ledelsesmæssige implementering, vel at mærke, af et stort SAP-system. Og de af jer, der har været igennem en SAP-implementering eller en ERP-implementering i jeres organisationer, ved godt, at det er en krævende og ofte også vældig svær proces. Men I ved sikkert også, at når man er færdig med sådan noget, så spiller IT en anden rolle. Pludselig er IT blevet et strategisk anliggende. Fordi de systemer og de standardsystemer, standardprocesser, vi implementerer i vores organisation, får faktisk en strategisk betydning. Forstået som, at der er nogle ting, vi kan strategisk som organisation pludselig, men der er også ting, vi ikke kan længere. Vi kan ikke bare gå og lave op. Så da jeg skrev min PhD om det, blev det også meget tydeligt for mig, at alt det der IT, det skal jo ledes i organisationen. Vi kan ikke bare overlade det til IT og lede IT. Det er IT simpelthen blevet forretningsmæssigt og strategisk for vigtigt til. Så det kom jeg så til at beskæftige mig med mange år. Hvordan leder vi så IT? Både ned i IT-afdelingen eller IT-organisationen, men også bredt ud i organisationen. Og det har jeg lavet adskillige uddannelser inden for det tema. Og for 5 år siden etablerede jeg Digitaliseringsinstituttet, med den tanke og håb om at lave uddannelser og programmer, teorier for praktikere. Således at de fik, som både John Richard og Erin også indledningsvis sagde, altså nogle rammeværker, de kunne arbejde med. Også i håbet om at lave en uddannelse, som måske var lidt mere fleksible, end universitetet gav mig mulighed for. Men stadigvæk med en dyb forankring i det forskningsmæssige. Nu har jeg arbejdet i forskningsverdenen i 20 år, og forsket i cirka 25 i det. Så mit hjerte og sjæl er jo stadigvæk forsker, og det har jeg tænkt mig også at blive ved med at være. Det kan man ikke bare lave om. Så stadigvæk i dag, der er Digitaliseringsinstituttet forankret i en forskningsmæssig tradition. Jeg er meget optaget af, og har altid været det, at det teori, jeg beskæftiger mig med, og det teori, jeg udvikler, skal kunne bruges i praksis.
Det har simpelthen drevet mig altid. Teori for praksis skyld. Og teori er jo i gåseøjne bare en, hvad skal man sige, en summen op på en masse praktiske erfaringer, man så sætter sammen på en måde, der kommunikerer stærkt og giver nogle rammeværker, vi kan forholde os til. Og i min, hvad skal man sige, karriere og en værdi, som ligger mig ekstremt meget på sinde, det er at give nye begreber at begribe med og teorier navigere ud fra. Det er sådan en grundsætning, der har drevet mig altid. Men særligt når vi taler om digitalisering og også nu også taler om digital transformation, så bliver det jo endnu mere vigtigt, efter min mening. Fordi vi netop, måske tit står som, jeg også synes, at du i hvert fald, John Rick, har gav udtryk for, at det kan faktisk være lidt svært at få greb om det der. Hvordan er vi skal tale om det? Taler vi om det samme? Vi har brug for nogle nye begreber, fordi vi kigger ind i en digital virkelighed, som er anderledes end den analoge virkelighed, vi kommer fra. Vi kigger måske også ind i en verden, hvor det teoriapparat, vi lærte, da vi uddannede os, ikke længere holder, ikke er tilstrækkeligt. Så vi får brug for nye begreber at begribe med, og teorierne, vi kan navigere i forhold til den digitale, hvad skal man sige, situation, de digitale omgivelser, de nye konkurrencelandskaber osv., vi står overfor. Så det er den ene ting. Den anden ting, som også har drevet mig altid og i alt det, jeg har lavet, mener jeg selv, det er, at hvis man skal flytte nogen, så må man starte der, hvor de er i dag. Og der er jeg jo inspireret af den danske filosof Kierkegaard, hvis nogen af jer kender ham. Men for mig handler det meget om, at vi kan jo godt, når vi taler om den digitale dagsorden, så kan vi godt sådan blive lidt begejstret for alt det der, man nu også kan med teknologi. Og hvis vi skal flytte os derhen, hvor vi virkelig får brug og får forretningsmæssig udnyttelse af de helt nye teknologier, så må vi starte der, hvor organisationen og hvor vi som mennesker og aktører, ledere og medarbejdere osv. befinder os i dag, og så begynder at flytte folk derfra. Så med de her indledende ord, så vil jeg ikke gå videre, med mindre jeg ved ikke, John Richard, om der er nogle spørgsmål eller kommentarer fra nuværende fra jer, for ellers så vil jeg egentlig bare tillade mig at fortsætte med et af mine rammeværker. Altså, det er ikke kommet noen spørsmål i chatten enda. Hvis det er noen som har lyst, så må de gjerne poste spørsmål der. Og kan si det som jeg også er litt sånn nysgjerrig på, det er Pernille som jeg også tror du skal komme inn på nå, det er jo litt sånn, hvordan, hva ligger egentlig begrepet digitalisering, digital transformasjon, hvordan skiller man litt mellom nyansene i det, og hvordan kan man tale om det på ulike tidspunkt hvor man er i en form for, tenker jeg da, utviklingsreise. Ja. I alle fall for meg, så når man går inn i virksomheter, organisasjoner, så møter man en stor kompleksitet, og du opplever, kan man si, at folk taler mer om det forskjellige, legger mer forskjellig mening inn i begrepene, og det er det som jeg også ønsker litt med det her seminariet, det er å måtte prøve å avkode og dekode litt de begrepene. Så, vær så god. Super, tak for det, ja. Jon Rikard. Og det har jo også været mine erfaringer i de organisationer, som jeg har beskæftiget mig med. Og også alle dem ledere fra danske virksomheder, offentlige som private, jeg har undervist i tidens løb, og for så vidt også i udlandet. Men det er jo det der med, at nogen taler om, når vi taler digitalisering, så er der nogen, der taler om, at vi skal have lavet en app. Så er der nogen, der taler om, at vi skal have lavet en kunstig intelligensløsning, fordi nu skal vi bare være bedre. Det kunne være jurister. Vi skal have nogle digitale kunstig intelligensassistenter, der assisterer os i vores arbejde. Nogen taler om nye platformsvirksomheder. Nogen taler om økosystemer. Nogen taler om et nyt økonomistyringssystem. Og det har vi sådan en tendens til at bryde ned, som om det er det samme. Og alt, jeg lige har nævnt, det er vidt, vidt forskellige ting, og skal ledes vidt forskelligt. Og det vil jeg prøve at give et bud på nu. Hvad er forskellen mellem de her forskellige ting? Og da jeg som sagt startede med at kigge på hvordan skaber vi værdi med digitale teknologier og IT, så var det jo typisk der, hvor vi tog det og satte det til vores eksisterende praksis. Det kan også handle om her, at vi også laver de simple automatiseringer og manuelle processer. Det er der, hvor det er meget, meget vigtigt, at vi ved præcis, hvad det er, vi gerne vil have. Fordi så kan vi gå ned til vores IT-afdeling og bestille det. Så IT, det bliver ligesom betragtet her som systemleverandør. Vi så også sætter strøm til vores eksisterende praksis.
Og det vi bliver optaget af som rent strategisk som organisation, det er at stille os selv spørgsmålet. Hvordan får vi understøttet vores eksisterende praksis med digitale løsninger? Og eller automatiseret nogle enkelte manuelle opgaver. Det er ligesom det, vi er koncentreret om rent strategisk her. Og det man kan sige, I kan også se ud til højre side på min slide her, der er nogle husvægge. I vil også kunne se, at de vægge, de står lidt skrøbeligt, fordi de holder op af sådan en støttepæl bagved. Og det skal egentlig symbolisere, at vi kan godt have nogle meget lækre løsninger ud af til. Det ser pænt ud. Den husfacade, den er faktisk nydelig. Den er også nymalet og lækker. Man kan også gå ind ad døren og så videre. Men der er ikke rigtig noget fundament, de her applikationer, kunne man kalde dem, eller vægge, de står på. Så når vi har været tilpas længe der, og lært det, vi skal lære på den generation, så begynder vi også, og vi har så også erfaret, at de der vægge, de står lidt skrøbeligt. Og jeg vil godt lige give et eksempel på det. Det er fra en dansk virksomhed, jeg var ude ved for lidt mere end et år siden. Det var i starten af pandemien. De var ramt af nedlukninger, og de havde været en virksomhed, der havde solgt igennem et forhandlernet. Forhandlerne havde lukket, der måtte ikke komme kunder. Det var butikker. Der var detailbranchen. Og den her virksomhed, de var jo rigtig glade for lige pludselig, at de for 4 år siden havde lavet en webshop. Fordi nu behøver kunden ikke længere at gå ned i den her detailbutik. Nu kunne de handle direkte med virksomheden. Og de var inden for do-it-yourself-markedet og boligforbedringer. Så efterspørgselen efter deres produkter var jo rigtig høj deres sidste forår, hvor nedlukningerne kom første gang, i hvert fald i Danmark. Og jeg mener også, at I havde de samme type nedlukninger i Norge på det tidspunkt. Men og der var stor trafik på den her webshop, og folk betjente sig selv og købte godt ind. Men når de så havde lagt en ordre ind i webshoppen, så var der ingen integration med de bagvedliggende systemer. Der var ingen integration ind til økonomistyringssystemet. Der var ingen integration ind til salgssystemet. Så det var det, man kunne kalde en standalone-løsning. Og det gjorde jo, at risikoen for fejl, når man tog håndbare data fra webshoppen ind i de andre systemer. Det var jo mennesker, der sad og tastede det ind. For det første var det et lidt kedeligt arbejde, og for det andet så kunne det også ske fejl. Og det var også relativt dyrt at gøre det på den måde. Men salget steg, og det var de glade for. Lige indtil de så opdagede, at det var ikke det værste problem. Det værste problem var faktisk, at de data, man havde genereret ude i webshoppen, data på, hvad er det for nogle produkter, de køber, var ikke den samme måde, man kaldte på den måde, man kategoriseret produktet på, var ikke den samme måde, som man kategoriserede det samme produkt ind i produktionssystemet. Så ikke nok med, at man skulle sidde og håndbære det, man skulle faktisk også sidde og fortolke på data. Og det gjorde så, at den her virksomhed sagde, jamen det er jo fint, vi vil egentlig gerne have den der slutkundekontakt, vi vil også gerne have de data direkte fra vores kunder, plus det, at vi tjener mere, når vi ikke har et mellemled. Men vi har et problem med vores fundament. Det spiller simpelthen ikke sammen. Og det handler generation 2 rigtig meget om. Og det var egentlig også det, jeg studerede i min PhD-afhandling tilbage i slutningen af 90'erne. Det der med, hvordan skaber vi det gode fundament på vores IT-systemer? Og i det her i husmetaforen, det fundament, så vi har noget godt at sætte vægene på. Og det vi netop er interesseret i her i generation 2, det er, hvordan gør vi det, vi allerede gør? Hvordan gør vi det bedre? Altså, hvordan får vi implementeret nogle nye standardiserede processer og nogle systemer til understøtning af det? Og når vi arbejder med det, så er det jo, at vi sådan set kan begynde at gøre tingene meget, meget hurtigt, fordi så kører det smooth internt i vores egen organisation. Vi får en bedre koordinering, vi får et bedre informationsflow osv., og det skal hånden med mobiltelefonen hen ad motorvejen ligesom symbolisere her. Nu kan vi gøre tingene hurtigere. Og digitale teknologier, den måde vi anvender det på, og det vi kigger på, når vi skal investere, det er, kan det give os effektiviseringer? Og IT bliver så den, der laver sådan en infrastrukturprovider, så at sige fundamentet for vores IT-systemer og vores digitale platforme. Og når vi så ligesom har styr på det, så begynder vi at bevæge os op i generation 3. Lad os blive i husmetaforen. Nu har vi fundamentet på plads. Det kører godt, og det er solidt. Og det er ikke noget, vi går og laver om på hele tiden. Så nu kan vi sætte væg på. Nu står de der væg, vi har faktisk solidt på det her fundament. Vi har også fået flere vægge på, og I kan også se her der er åbent tag. Det åbent tag skal symbolisere her, at nu har vi faktisk noget, der ser godt ud, noget, der står sikkert, men nu har vi brug for andre til at hjælpe os at sige, hvordan vi skal indrette vores hus. Skal sofaen være grøn, eller skal den være blå?
Og hånden her, der begynder vi at række hånden ud til markedet. Nu begynder vi at bruge digitalisering i forhold til nye tjenester og produkter, eller gøre det på nye måder. Og for vi kan det, så begynder vi at skal have en anden interaktion med vores kunder eller vores forbrugere af vores services. Så vi rækker så at sige hånden ud til dem, for dem involveret i vores udviklingsproces, så vi kan, de kan hjælpe os med at finde ud af, om sofaen skal være blå eller grøn. Og det vi strategiske spørgsmål, vi er drevet af her, det er, hvordan sikrer vi, at det, vi tilbyder kunderne, er det rigtige? Og hvordan får vi forbedret vores tjenester og produkter, eller leveret dem på nye måder? Og for vi kan gøre det, så er det også, at den måde, vi kigger på IT på, og den måde, dem, der arbejder med teknologi og IT, og nu også digitalisering, for tit op, så opstår der også digitaliseringsafdelinger her, som er lidt noget andet end den klassiske IT-drift. Men samarbejde mellem, om man har det i samme organisation, eller det er to forskellige organisationer, eller afdelinger i organisationen, er ikke for mig så vigtigt. Det, der er vigtigt, hvis vi har de to forskellige, det er, at der er et tæt samarbejde mellem digitalisering og IT. Fordi nu begynder teknologierne og IT'en og de data, vi har, sådan set at spille en indflydelse på den måde, vi leverer vores service på, ud til vores slutkunder. Så IT og digitalisering bliver mere en partner nu. Vi begynder her at arbejde på nye måder. Vi har mere agile metoder. Vi prøver ting af. Vi har kunderne involveret. Vi tænker udefra ind. User experience bliver vigtig osv. Så det er generation 3. Nu har vi så huset. Vi er også stærke i, hvad det er. Så nu kan vi faktisk begynde sådan at, så at sige, luk taget. Det betyder jo ikke, at vi ikke skal blive ved med at være interesseret i, hvad er det, vores kunder synes om os, og hvordan de her sofaer, man skal blive i det billedsprog, ser ud. Men nu er vi så klar, at vi faktisk flytter i kollektiv. Vi flytter økosystemer, fordi det, vi bliver optaget af nu, det er at give kunden den her oplevelse af, at det, vi møder her, det hænger sammen, og det er let og tilgængeligt for mig. Jeg vil gerne have noget, der hænger sammen for kunden, det er det, jeg tænker på. Jeg leverer en brik ind til det, andre leverer noget andet. Fordi det, vi bliver optaget af her, det er, hvordan opfylder vi slutkunden sådan helt grundlæggende behov på sammenhængende måder. For eksempel behovet for mobilitet. Det er jo et spørgsmål, som et af de danske offentlige trafikselskaber spurgte sig selv for år tilbage og sige, jamen, vi leverer godt nok offentlig bus- og togdrift, men hvis vi skal kigge på kundens grundlæggende behov, eller i det her tilfælde borgerens grundlæggende behov, så er det jo ikke at køre i bus. Der er jo heller ikke nogen af jer, der er vågnet op her til morgen og tænkt, nej, hvor vil jeg gerne nu at køre i offentlig bus. I er vågnet op her til morgen og har behov for mobilitet at flytte jer fra A til B. Og hvis man skal gøre det godt, og tilbyde den sammen, eller det grundlæggende behov, som mobilitet er, hvis man skal tilbyde en tjeneste til det, så må man som offentlig transportselskab jo arbejde sammen med en masse private aktører, som også tilbyder mobilitetstjenester. For eksempel delebilstjenester. Det kunne være de her elektroniske løbehjul, som vi ser i flere og flere storbyer osv. Så det, vi er optaget af her som organisation, det er, hvordan kan vi sammen med andre tilbyde kunderne sammenhængende tjenester og produkter. Og det kræver så også, at vi kigger på vores egen forretningsmodel og siger, okay, hvordan er det egentlig, vi skaber værdi? Og nu bliver det jo vigtigt, nu bruger vi økosystemer, nu skal vi jo også til at spille sammen på datasiden og integrationssiden. Så nu får vi behov for en teknologiorganisation, der er meget optaget af de her integrationsmuligheder, vi har med vores samarbejdspartnere, så kunden kan opleve noget, der er sammenhæng. Og teknologiorganisationen her bliver så sådan en digital arkitekt, der sikrer, at de integrationsmuligheder altid er til stede. Så det er generation 4. Og så bliver vi jo så også optaget af, at nu er vi stadigvæk i økosystemer, vi er på stadigvæk i kollektiv. Vi begynder også, undskyld, jeg glemte at sige, hvorfor hænger der en sky over det i generation 4. Det er fordi det her cloud-teknologi kommer til at spille en stor rolle. Og cloud bliver endnu vigtigere op i generation 5, fordi nu bor vi stadigvæk i økosystemer. Vi er måske også en del af flere økosystemer. Vi begynder også at tænke på hele byplanlægningen omkring os, så at sige, ikke? Og de her små biler skal symbolisere, at vi begynder at køre ud af økosystemerne, ud til andre økosystemer, men også ud til slutkunden. Fordi det, vi gerne vil nu, det er at lave noget, der er meget personaliseret til slutkunden. Vi vil også gerne gøre det proaktivt. Altså inden kunden eller borgeren, patienten, hvis vi er fra sundhedsvæsenet, selv ved, at de har et behov for det. Eller efterspørger det direkte. Men vi gør det, fordi vi ved, det er godt for kunden. Nu bruger vi kunstig intelligens rigtig meget. Vi laver prædiktive og preskriptive analyser.
Ikke? Og den her hånd, det er ikke en bold, den hånd skubber. Det er et gennemsigtighedssymbol. Fordi skal vi kunne det, så har vi jo brug for at have nogle rigtig gode dataaftaler med vores kunder, vores patienter, vores borgere. Fordi de skal jo ikke have noget i hovedet, de ikke så at sige, er klar over, at de får. Så men det vi er optaget af her, det er, hvordan kan vi tilbyde kunden personaliserede tjenester? Det handler også om nu at skabe en meget attraktiv arbejdsmiljø. Forstået på den måde, at nu får vi lavet nogle rigtig gode digitale assistenter, der kan assistere os i vores arbejde. Så vi rent faktisk kan gå ud og målrette vores indsats meget præcist til den pågældende kunde. Og det bliver vi alle sammen bedre til ved at have digitale assistenter baseret på datagenkendelse og kunstig intelligens. Og vi begynder også her at være optaget af, hvordan kan vi bidrage til en bedre verden. Hvis vi tager en skolelærer for eksempel, der får en digital assistent, der kan hjælpe barnet med at lære at læse. Det tror jeg faktisk, en digital assistent kan være væsentligt bedre til end mennesket. Men det betyder jo ikke, at mennesket bliver overflødigt. Nej, tværtom. Det, der så bliver vigtigt, det er jo, hvordan er det, vi kan bruge de digitale assistenter til rent faktisk at lave en bedre undervisning i det hele taget for børn i folkeskolen. Hvor vi både kan ramme den svage boglige elev, men også den stærke boglige elev. Vi begynder også at få data, hvor vi kan se progressionen hos den enkelte elev, og det gør så, at vi som lærer meget bedre kan målrette vores indsats til den enkelte. Men samtidig gør det også, at vi kan måske gå ud af en folkeskole efter 9. klasse som elev og have lært at læse, uanset hvad vores forudsætninger var. Og dermed bidrager vi til en bedre verden med god uddannelse tale. Og det vi så får behov for på teknologisiden her, det er jo, at dem der kan noget om teknologi, det kan både være nogen, der sidder ude i de faglige miljøer, men også inde i den centrale IT-organisation, faktisk begynder at udfordre os på vores faglighed. Fordi den måde vi så er lærer på, ikke er den samme måde vi er lærer på, når vi er i generation 5, som når vi er nede i de nedre generationer. Så det her, det er et af mine rammeværker, og der er jo både noget historisk perspektiv i det her, men det er jo ikke sådan, at de ikke lever side om side, og det tror jeg også, de skal. Der er en lille poll nu, så lige nu vil vi nemlig gerne... Ja, for det er jo, som du siger, Pernille, det her er jo også nej ute i virksomheter nå. Nå har jeg vært i siste tiden så har jeg vært ute i offentlige virksomheter, og... Mye av det arbeidet som foregår er jo kanskje i den ene enda av skalaen. Så ser man jo også litt hvordan vi prøver å definere prosjekter, kanskje på litt lengre sikt, som også beveger seg litt sånn oppover i den her månedstrappa. Yeah. Men nå er jo faktisk dere som ser på, som skal få lov til å komme på banen. Nå er jo Pernille og vi snakket ganske mye. Men vi ville gjerne da på en også digitalisere og digitalt transformere denne type webinar, så vi er veldig interessert i å høre hva er egentlig dere, når dere kikker på den månedstrappa som Pernille har presentert, på hva dere jobber med i forhold til egen organisasjon, hva er dere kjenner igjen mest av? Er det mesteparten av det som foregår i deres organisasjon på generasjon 1, 2, 3, 4 eller 5? Så da skal dere få lov til å ta opp enten mobilen eller en annen nettleser. Gå inn på menti.com, taste inn en kode dere ser på skjermen, og så se hvor er mesteparten av deres arbeid foregår. Vi har allerede begynt å få inn de første svarene her, så her ser vi jo en live presentasjon av det som kommer opp. Så kan vi få litt tid til å gjøre det her nå. Mens de svarer, Eirin, hva er, du har jo jobbet med mange, både private og offentlige virksomheter, men hva er det du ser når du er der ute? Ja, det jeg ser er jo det at veldig mange er enda på generasjon 2 da. Men samtidig så er det veldig mange organisasjoner med ambisjoner, og så er det enkelte initiativ i en del organisasjoner med avdelinger som har kommet veldig langt da. Men det er ofte ikke for liksom forankret bredt i organisasjonen, det er kanskje enkelte innsatser. Så da er jo det her store løftet bredt i organisasjonen som også blir veldig viktig fremover i tid da.
Så mange på generasjon 2 da, men er i gang med overgangen til generasjon 3, som er jo et krevende løft, men et særdeles viktig løft også for både offentlig og privat sektor. Vi kan vurdere ut fra deltakerne her at de litt mer fremme i skoene enn gjennomsnittet. Det har skjedd noe der. Ja. Det er kanskje et spørsmål til deg, Pernille. For ofte så snakker man jo om både digitalisering og digital transformasjon. Jeg mener også, jeg har sett noen av dine slides hvor du setter digitalisering med på de to første generasjonene av digital transformasjon på det siste. Det er fullstendig riktig. Ja. Derfor blir jeg jo også veldig nysgerrig på, hvad svaret vil være på den næste poll, vi har lavet. Men jeg vil sige, det her svar her, og som du siger, Jan, dine erfaringer, det er jo også mine erfaringer, at vi befinder os et eller andet sted, ofte, vældig ofte på generation 2, hvis vi sådan virkelig går lidt skarpt til. Men også gerne vil generation 3, og også er begyndt på generation 3. Og det viser jeg svar jo så også i dag, tænker jeg. Og det overrasker mig faktisk ikke. Det, der måske overrasker mig lidt, det er, at der trods alt er så mange oppe i generation 3 og 4, som der er. Fordi det der med at være i generation 2, nu har jeg jo arbejdet med det her rammeværk i, kan I sikkert forestille jer, jeg har jo så selv sagt, at jeg har forsket det her i 20 år, og generation 1 og 2 var jeg jo allerede delvis skarp på tilbage i, jamen, i starten af 0'erne. Og der var der også rigtig mange, der var på generation 2. Og det, der så er interessant, det er, skal der virke, altså, hvor mange år skal der gå, for at vi tager det skifte, hvor generation 3, 4, 5 bliver dominerende i den måde, vi tænker på. Og der tror jeg, og der dukker der også en etter op. Ikke? Og så velkommen til dig også, han er sagt, at jeg skal hilse dig og sige, at du er ikke alene. Men det, der siger mig også, det er, at det spring fra generation 2 og 3 og op i 4 og 5, det er faktisk også et svært spring, men det vil jeg vende lidt tilbage til. Vi har vel et spørgsmål til, har vi ikke det, før vi går videre? Jo, vi har et, ja. Ja, så hvis vi kan få næste spørsmål op på Mentin. For det er jo litt sånn, en ting er hvor dere er her nå, men hvis vi kikker litt fram i tid. Hvor ønsker dere å være om 5 år? Hva tenker dere er realistisk, og hvor ligger deres ambisjon? Så mange kan se, vi ser jo en klar trend, og det er jo heller ikke overraskende at vi ønsker å bevege oss i en oppadgående retning. Og det, du kan få kommentere om det her også et normalt resultat. Men det som jeg tenker også, du kan få lov til å, hvordan gjør man det? Hva skal til for å bevege seg fra generasjon 1 til 2, til 3 og til 4, og faktisk til og med til generasjon 5? Hva slags organisatoriske kapabiliteter må vi utvikle for å lykkes? Hva er det sånn, og hvordan går vi fram sånn rent praktisk? Hva er hemmeligheten, om det er noen? Jeg kan kommentere på resultatet først. Veldig gjerne. Altså, det her, det er jo det er så heller ikke så overraskende. Og når nu det er en trappe, hvem vil ikke gerne stå på toppen? Og grunden til, at det er en trappe, er, at vi skal jo ikke holde op med at gøre det, vi gør i generation 1 og 2. Vi skal heller ikke holde op med at gøre generation 3, men vi skal ligesom bygge ovenpå, ikke? Så vi kommer til at stå stærkt. Og så er der selvfølgelig nogle af de ting i den tænkning, der kendetegner generation 1. De egner sig godt til nogle typer opgaver, og så egner det sig ikke så godt til nogle andre typer opgaver. Lige så vel som det at være lidt mere agil i sin tilgang, det egner sig rigtig godt fra generation 3 og op, men det egner sig altså ikke ret godt at være agil, hvis vi skal lave en automatiseringsrobot på en faktureringsproces. Det er en meget, en vi skal beskrive, vi skal bestille, og vi skal sikre, at der leveres præcis det, vi har efterspurgt.
Ikke? Så vi skal jo ikke holde op, så vi skal være på alle trinene samtidig. Ikke? Så når vi spørger om det her, så er det jo... så vi har måske også siddet og tænkt derude, jamen vi skal jo ikke kun være der, og så vil mit svar være, nej, det skal I ikke. Men vi har alligevel noget, der forretningsmæssigt kan være vores ambition. Og det er det, jeg håber, I har svaret ud fra. Godt. Og så vil jeg faktisk gerne, hvis vi kunne tage min slide igen, for så vil jeg svare på det sidste del af de spørgsmål, John Richard. Det er meget lille spørgsmål. Det er meget lille spørgsmål, og det kan jeg selvfølgelig svare på på cirka et halvt minut. Ja. jeg vil bruge lidt længere tid, og hvis jeg bruger for lang tid, så må du stoppe mig. Godt, fordi som du også sagde, altså det der med, at jeg taler om digitalisering og digital transformation, for mig at se, altså, så handler hele trappen jo sådan en eller anden form for en digital omstilling. Men der, hvor jeg bruger begrebet digitalisering, det er i de nedre generationer. Det er et og to. Fordi det er der, hvor vi anvender IT og digitale teknologier til det, vi allerede gør i forvejen. Vi så også sige, at vi sætter strøm til, vi gør det, vi gør det bedre. Vi gør ikke noget andet. Vi gør bare det, vi gør. Eller bare. Men det gør vi bedre. Og det er ligesom en måde at tænke på. Ikke? Og når vi så kommer op i generation 3, og særligt i 4 og 5, så er det, jeg taler om digital transformation, fordi så er det, vi skal til at tænke fundamentalt anderledes. Både om vores strategier, vores platform, altså hvad står vi på, den måde, vi bygger vores fundamenter op, vores samarbejdsrelationer, både internt og eksternt, vores struktur i vores organisation, hvad er det for en faglighed, vi egentlig udøver, hvad er vores kerneopgave, hvordan udfører vi jobbet osv. Så nu sker der noget transformativt i vores organisation. Og det kan man sige, det kommer jo ikke af sig selv. Og selvfølgelig gør det ikke det. Altså, og det er så faktisk det, mit andet rammeværk handler om. Og det er det, jeg har skrevet en bog om. Den her. Den kom ud første gang i 2018 i første udgave, og kom ud året efter i anden udgave. Den første udgave handlede om til og med generation 4. Og generation 5 var på vej i mit hoved på det tidspunkt, men jeg var ikke klar, jeg var ikke skarp nok i den, der tilbage i 2018. Det arbejdede jeg så rigtig kraftigt på i 2019, og det førte så til, at den her bog også krævede en opdatering. Så nu er det anden udgave. Den er i dag ude på dansk, den kommer på serbisk, lidt underligt, måske som det første udenlandske sprog, men det er simpelthen fordi, der var nogen i Serbien, der havde haft en dansk medarbejder på uddannelse i Danmark, som har lært at læse dansk, og hun har så haft den som lærebog på en uddannelse, hun tog på et universitet, og der tænkte hun, den ville hun egentlig gerne tage med til Serbien. Så de henvendte sig selv. Så kommer den ud på engelsk i noget, der hedder SP Publishing her i september, og vi forventer også sammen med den nye bog, jeg netop lige har afleveret manus på, som handler om de fem generationer. Og så den her, den handler jo så om, hvad er det så, vi skal være gode til som organisation for at kan komme op på de øverste niveauer. De kommer ud på norsk i løbet af høsten. Men tilbage til det med digital transformation og dit spørgsmål, Jørgen Richard. Hvad er det så, der skal til? Og der har jeg jo delt det op, som jeg sagde indledningsvis omkring mig selv. Det, der altid optager mig, det er samspil mellem strategi, teknologi, organisation og ledelse. Og hvad var mere naturligt for mig end at fortsætte det arbejde, inden jeg kiggede på, okay, hvad er det for nogle strategiske kapabiliteter eller evner, lidt mere mundret og lidt mere daglig tale måske, er det, der skal til. Og inden for det strategiske område, der ser jeg, at der er tre evner, der er vigtige. Det er at være digital visionær. Det handler om, at vi kan agere som organisation i et landskab, der ser anderledes ud, end at det er stabilt. Det danser, så at sige under os. Det er uforudsigeligt. Der kommer nye konkurrenter til. Nogen tager noget af vores marked, og det kan ske over natten osv. Kunden får lige pludselig nogle andre krav og forventninger. Medarbejderen søger måske et andet sted hen, fordi de ikke længere osv. Så dans, det fundament, hvorpå vi bedriver vores virksomhed, er uforudsigeligt i højere grad, end vi har været vant til. Og også i højere grad, end det jeg lærte, da jeg i sin tid læste bedriftsøkonomi på Aalborg Universitet her i Danmark. Så det skal vi kunne være i, men samtidig så skal vi kunne kigge langt frem. Vi skal have en længere strategisk horisont, end vi har været vant til. Tænk 10 år frem, hvordan ser din virksomhed så ud? Hvad skal I leve af? Hvad skal I være særlig gode til? Og det er klart, at vi kan godt have diskussion omkring, hvad er vores purpose, og det skal vi have. Men lige præcis, hvordan vi ser ud om 10 år, det kan være utroligt svært, når vi kigger med det igennem en digital og teknologisk linse.
Men det gør ikke, at vi ikke skal prøve. Fordi hvis ikke vi prøver, og vi ikke begynder at lave forskellige scenarier for os, så er jeg bange for, at rigtig mange organisationer, de vil kigge på at forbedre den eksisterende virksomhed og forblive i generation 1 og 2. Så vi skal være digitale visionære, og det melder sig jo helt kraftigt på banen, når vi kommer ind i, og gerne vil op i generation 4. Så det handler om den længere strategiske horisont, det handler også om at hente inspiration udenfra, og så handler det om evnen til at rekonfigurere sin organisation, så den til enhver tid passer til de omgivelser og det digitale landskab, eller bakkelandskab, kunne man også sige, som den skal agere i. Så skal vi have slutkundefokus. Vi skal til at tænke meget mere på dem, der bruger vores services. Vi skal tænke meget mere på, hvordan er det, vi laver, hvordan kan det gøre deres liv bedre. Så det handler om at se på deres grundlæggende behov. Det handler om at kan indfri det behov på en til hver tid tidsvarende måde. Fordi hvis der er noget, der ændrer sig kvad den teknologiske og digitale udvikling, behovet er sådan set konstant. Det, der forandrer sig, det er, hvordan vil jeg gerne have det indfriet. Og lad mig blive eksempel med mobilitet. Der var jo en gang, hvor Henry Ford han sagde, har du spurgt kunden, så har de sagt en hurtigere hest. Fordi de kunne ikke forestille sig bilen. Så krav forventninger til, hvordan mobilitet, behovet for mobilitet forandrer sig fra den hurtigere hest til bilen, til måske nu sådan en applikation, hvor alting hænger sammen, som jeg beskrev før fra det danske trafikselskab. Begynder at sige, hvad er det så for nogle krav forventninger, slutkunden har til at få indfriet det grundlæggende behov. Det skal vi være optaget af. Og så skal vi være optaget af, hvad er det for en relation, vi skal have til vores slutkunder. Og hvad for nogle data, ikke mindst, har vi brug for om dem. Og den sidste er så, nu ved vi, hvad vi gerne vil. Vi ved, hvad det er for et grundlæggende behov, vi indfrier. Så nu kommer spørgsmålet så til, hvem skal vi gøre det sammen med? Hvordan skal vores økosystem så også se ud? Det handler om, at vi kan finde de rigtige partnere. Det handler om, at vi kan være attraktive som samarbejdspartner for andre. Og det er ikke bare noget med, at vi er flinke, så at sige, eller vi er vældig hyggelige at være sammen med. Det handler også om, hvad er det for nogle data, vi kan integrere og teknologiske snitflader, der er mulige for os at have sammen med andre. Og så handler det lidt om at gå op med den klassiske værdikædetænkning, hvor vi er i kontrol på alting, men at vi tør slippe lidt, så vi har et strategi, altså at vi tænker vores egen organisation som værende vanskelig ved at sikre strategisk succes alene, men at vi faktisk sammen med andre er i stand til at skabe endnu mere strategisk succes for os selv. Men det kræver, at vi både er villige til at skabe værdi sammen, men også dele værdi med andre. Så har vi det teknologiske område. Der har jeg også tre evner. Der har teknologisk fremsyn. Det handler om, at vi er gode til at kigge ud og kan vurdere så at sige, den teknologiske og digitale udvikling. Vi så at sige, kan spejde den. At vi hele tiden holder øje med, at der er nogen i organisationen, der har det ansvar. Og så skal vi også kunne evaluere på teknologierne. Der bringer vi jo dem, der har forstand på teknologi meget tæt, eller bør vi bringe det meget tæt sammen med dem, der sidder ude i organisationen, hvor vi kan vurdere, hvad betyder den her teknologi for os? Er det en, vi skal tage ind? Hvis vi skal tage den ind, hvad kan den give os af gevinster? Både måske af økonomiske gevinster, men så sandelig også i forhold til større kundetilfredshed, medarbejdertilfredshed, bedre bidrag til den store hvad skal man sige, globale dagsorden, som for eksempel UN's 17 verdensmål osv. Og så når vi har besluttet os for at evaluere, at den her teknologi er faktisk rigtig god for os, den vil vi gerne begynde at implementere, jamen så handler det også om, at vi kan handle på teknologi. At vi faktisk kan få den til at virke i vores organisation. Og den næste evne er IT-orkestrering. Det handler om, at vi både har nogle IT-systemer, som er det her sikre fundament, jeg talte om før, men også har nogle andre systemer, der vender ud mod markedet, hvor vi arbejder på en helt anden måde, hvor forandringshastigheden er højere, end den er ind på den solide backbone eller infrastruktursystemer eller vores kælder- og førstelagssystemer. Det skal jeg ikke trætte jer med, men nogle af jer kommer måske med en IT-mæssig baggrund. Og så har vi brug for en anden måde at tænke det på. Nogle af jer vil også kende det som bimodal fra Gartner, hvor vi tænker på vores IT-systemer på to måder, men også at vi har en lagdeling i vores systemer, så vi ved, hvad der ligger nede i kælderen og hvad der ligger i applikationslaget ud mod slutkunden. Det handler om at have de rigtige governance-strukturer, både internt i vores egen organisation nede i generation 1 og 2, men når vi vokser op i generationerne, så er der også governance-strukturer, vi skal til at tage stilling til sammen med andre. Og så handler det om, at vi hele tiden er bevidste om, hvad er det for en rolle vores egen IT-organisation og vores egen IT-afdeling egentlig skal spille i dag, men også fremadrettet i vores organisation. Og den sidste evne inden for det teknologiske område, det er så det at være datadreven.
Det betyder, at vi som organisation både kan anvende data, både til at styrke os, vores egen organisation og vores nuværende situation, men også er i stand til at bruge data til at udvikle os og vores virksomhed strategisk. Det handler om at se muligheder. Det handler om at have de rette kompetencer, og så handler det i høj grad også om at have den rigtige data governance og adfærd omkring data i organisationen. Og inden for det organisatoriske område, der er så, nu bliver det lidt skævt, fordi der er faktisk fire områder. Den første, det er ambidextral. Det er et ord, jeg holder mig af, og det plejer mine kursister, eller og dem, der læser mit arbejde, faktisk også at blive glade for, fordi det handler om, at vi kan noget med begge hænder. På den ene side skal vi anvende de digitale og teknologiske muligheder til at styrke vores eksisterende forretning, og så sikre, at vi kan overleve på den korte bane. Men samtidig så har vi brug for med den anden hånd at tænke, okay, hvordan kan vi bruge det til at skabe muligheder på sigt, eller på længere sigt for os, hvor vi arbejder mere eksplorativt, mere eksperimenterende, med en længere strategisk horisont, for at sige, hvad er det, vi skal leve af i morgen? Og de to måder at arbejde på kræver to forskellige måder at lede på, og to forskellige ledelsesparadigmer. Og de to ledelsesparadigmer skal koeksistere. De skal eksistere side om side, og vi som ledere er i stand til at lede. Hvornår leder vi på den ene måde, og hvornår leder vi på den anden måde? Så det handler om, gør vi det tilstrækkeligt? Det der, hvor vi har vi nok ressourcer, nok hvad skal man sige, midler, så at sige, til at arbejde med den der mere eksperimenterende hånd, sætter vi ressourcer nok af til det? Hvordan arbejder vi så, når vi har de ressourcer? Hvilken skole, så at sige, ønsker vi at lægge os op af? Og den sidste er så også, hvordan håndterer vi de der spændinger, det kan give i organisationen og i ens udøvelse af ledelse? Så er der det næste, det er at arbejde agilt. For os, der handler agilt ikke bare om udviklingsmetoder, men det gør det også. Men det handler også om et organisatorisk mindset. Er vi gode nok til at organisere os i teams, give beslutningskompetence ud i organisationen til at arbejde med feedbackkultur? Kan vi acceptere at være i beta? Tør vi gå ud med noget, der ikke er helt færdigt, for at prøve det af og for at få feedback? Så er der kompetencebevidst. Det handler jo om, at vi skal have de rigtige kompetencer i dag, men også fremadrettet. Og hvordan er det, vi udvikler vores organisation, så vi til enhver tid, og vores medarbejdere, så vi til enhver tid råder over de kompetencer, som vi synes er vigtige for os? Og så er der de meningsfulde rammer. Hvordan indretter vi vores organisation? Hvad er det for nogle teknologiske og digitale betingelser, vi giver vores medarbejdere at arbejde med? Hvad er det for en kultur, der eksisterer i vores organisation? Det er for eksempel meget svært at være enormt agil, hvis man virkelig er præget af en nulfejlskultur. Det handler også om, hvad er det for nogle strukturelle rammer, vi har i organisationen? Så har vi en digitaliseringschef for eksempel. Hvad skal vedkommende så lave? Hvad er vedkommende ansvarlig for? Har vi en rigtig data og organisering omkring arbejde med data, eller har vi brug for en helt, hvad skal man sige, organisatorisk enhed, der har det overordnede og strategiske og forretningsmæssige ansvar for data? Og så handler det i høj grad også om de fysiske rammer. Hvordan indretter vi vores organisation? Har vi brug for den samme fysiske indretning af vores organisation her post-corona for eksempel, som vi havde præ-corona? Eller er vi faktisk der, hvor vi faktisk godt kan have meget mindre lokaler, men de er så til gengæld enormt inspirerende at være i? Så vi mødes der, hvor vi skal være kreative, og når vi bare eksekverer på det, vi godt ved i forvejen, så kan vi måske godt være derhjemme. Eller. Men i hvert fald den måde, vi indretter vores organisationer på, også i det fysiske rum, skal vi også have blik for. Og den sidste, jeg så vil sige, det er jo lederskabet, og det at være leder. Det er jo ikke sådan, at man skal have lov. Der er en masse af lederkompetencer, jeg ikke ved noget som helst om. Og det er jeg sikker på, at det er der mange af jer, der ved meget mere om, jeg gør. Men der er tre ting, der er inden for, når vi taler om digital transformation. Vi skal add til det lederskab, vi har i forvejen. Og den ene, det er multiplicitetsledelse. Det er et ord, jeg selv har fundet på. Jeg synes, det er et godt ord. Fordi den grund til, at jeg synes, det er et godt ord, det er, at den verden, vi skal lede i, og de organisationer, vi leder i, skal være multiple. Vi har multiple bundlinjer. Vi har ikke kun længere en økonomisk bundlinje. Vi har også en bæredygtig bundlinje. Vi har en økologisk bundlinje, måske, hvis vi er indenfor, der hvor det er relevant. Vi har også en social bundlinje osv. Så vi skal bidrage til noget, der er større end bare den økonomiske. Det har vi et ansvar for. Vi har også et ansvar for, at vi har multiple forskellige typer af kunder. One touch fits all. Fits no one. Ikke? Så vi skal meget mere ud i at tænke i og kan levere noget til alle de forskellige typer af kunder, vi har. Vi har også mange typer af medarbejdere, vi også skal kunne favne og så videre. Så den her mangfoldighed, mange typer af platforme, teknologiske platforme, vi skal lede i forhold til og så videre. Det skal vi kunne mestre. Så skal vi også kunne mestre tech- og dataledelse. Vi skal simpelthen som leder være bedre i stand til at tage et ansvar
for implementering af ny teknologi i vores organisation og nye IT-systemer. Vi kan ikke overlade det til IT. Fordi det at implementere ny teknologi og nye IT-systemer, en ting er at få det tekniske til at spille. Det kan være svært nok, men der hvor det virkelig er svært, det er at få det implementeret i den organisatoriske dagligdag, så at sige, at medarbejderen bruger det. Det har vi som leder et ansvar for at få til at ske. Vi har også et ansvar for at høste gevinsterne, og vi har også et ansvar for at skabe og anvende data på en god og kvalitetsmæssig og sikker måde. Og den sidste er så transformationsledelse. Og her sondrer jeg imellem forandringsledelse og transformationsledelse. Hvor forandringsledelse for mig, det er noget, vi udøver, når vi implementerer nye systemer. Det er der, hvor vi ved, hvor vi godt vil ende. Vi ved ikke nødvendigvis, hvor vi vil ende, når vi beskæftiger os og agerer i dansende landskaber. Og det skal vi kunne være i som organisation. Det handler i høj grad om at skabe mening med den opstilling, I er i gang med hos jeres medarbejdere. Og også hos jer selv som ledere. Og det gør jo, at i transformationsledelse, der ligger der også lederens evne til egentlig at stille sig læringsparat an. Og det handler i høj grad om at skabe det her brændende ønske om at være med for resten af organisationen. Og det synes jeg jo altid er et dejligt sted at slutte min præsentation og sige, jeg håber også, at I nu har fået et brændende ønske om at begynde at arbejde med digital transformation i jeres organisationer. Så jeg tror, det var mit bud på, det er mit bud på svaret på de spørgsmål, John Richard. Tak for det. Jeg hadde jo en mistanke om at det kom et ganske godt og grundigt svar på det. Så hvis vi tar ned dine slides, kanskje, Sonja. Det som det er mange av de her emnene som jeg også kjenner igjen, og det er også noen som har brinn særlig for personlig sett, det er jo spesielt den som går på både multiplicitetsledelse og transformasjonsledelse. Det er jo noen ting som ligger mitt hjerte nærme. Og ser også hvordan man da som leder møter egentlig en veldig sånn sammensatt og kompleks verden, og hvordan klarer man det også som leder å trene seg på å lede inn i denne kompleksiteten og navigere i den, som er også et spørsmål. Jeg tror ikke det skal gå så veldig mye inn i det akkurat nå. Men det er noe vi gjerne kommer tilbake til på senere webinar også. Det her er jo, nå har vi måtte fått to robuste rammeverk presentert. Det ene som går på de fem generasjonene, og så har vi de 10 pluss 3 emnene som vi også har gått igjennom. Og det som jeg også er litt sånn nysgjerrig på, det er kanskje du også, Eirin, kan si litt om, da, for at det her er jo at når man sitter her da, som leder og skal på en måte lykkes med det, så jo, vi vet at vi skal bevege oss et eller annet sted på denne trappa. Men som du også sa innledningsvis, Pernille, du er også veldig opptatt av at man gjør det på et realistisk standpunkt, ståsted. Så hvor er man egentlig i dag? Hvordan ser egentlig verden ut hos oss? Og måtte gå liksom bort fra sånn som vi gjorde nå i Mentin, på litt sånn magefølelsesbasert, til å måtte få noe mer håndfast og mer konkret på hvordan ser det ut, hvor mye av denne trappa har vi gått på i de ulike stiene i organisasjonen, så det er et spørsmål. Og det andre er sånn, i forhold til de her 10 pluss 3 emnene, hvem er vi gode på allerede nå? Hvor er vi da ikke trenger å legge ned fokus, men hvor er vi virkelig har store hull som vi må tette og sette i gang med? Så det vet jeg jo da, også at det er borti laget en del forskningsbaserte kartleggingsverktøy som støtter opp rundt det. Så måtte bevege oss fra måtte det å snakke om det her modellene til å faktisk konkret agere utenfor dem. Så jeg vet ikke om det er du, Eirin, som skal si litt om det, eller? Ja, det kan jeg gjøre. Ja. Det sier jo veldig fint, Jon Rikard. Det handler jo om å vite hvor vi er før vi vet hvor vi skal gå. Og det er på en måte se sammenhengene mellom det vi gjør da, og konsekvensene det her gir for oss. Og det her forskningsbaserte kartleggingsverktøyene gir jo et veldig rikt overblikk over organisasjoner i forhold til både fem generasjoner av digital modenhet, men også disse evnene til digital transformasjon da, som blir essensiell nettopp for å øke modenheten i organisasjonen.
Så jeg tenkte jeg bare skulle vise kort hvordan disse kartleggene er satt opp, og hvordan det ser ut når man da gjennomfører, eller får også oversikt og svar på disse kartleggingene. Så da skal jeg dele skjermen min her nå. Og mens du deler noe, så kan jeg jo si at fra en måte et rådgiverperspektiv, så ser jeg at vi jo bruker veldig mye tid og ressurser med kundene på en måte lage litt de her endringsreisene, transformasjonsreisene de står innenfor. Og jeg synes jo på en måte fra det perspektivet er veldig spennende med en liten sånn, kallet kickstart, og et mer realistisk perspektiv på hvor man er i dag, så man får satt inn også vår innsats mest mulig effektfullt tidlig da. Og det her kartleggingsverktøyen gir jo den her litt, som du sier, dype innsikten i styrka og utfordringsområdet i en organisasjon da. Det er jo veldig faktabasert og viktig relevant informasjon som jeg tenker enhver organisasjon trenger i dag for å på en måte kunne henge med da. Viktig med data, god kvalitet og så fokus på kvalitet innenfor organisasjons evner til digital transformasjon da. Det her er jo nettbaserte, det vi kaller dialogverktøy, for spørsmålene som selv skaper jo også en veldig god refleksjon hos dem som gjennomfører det, men også er veldig ypperlig for gode gruppedialoger, teamdialoger omkring de resultatene man ser da. Og denne kartleggingen av fem generasjoner tilbys jo både på norsk, engelsk og på dansk, og det gjør den andre i forhold til evnene til digital transformasjon også. Her får man se på fordelingen mellom... Oi, vent litt. Nå må jeg bare stoppe litt. Oi, men vente litt. Nå tror jeg det kom en liten gutt her som ville ha mammaen sin. Nå bare venter vi litt, skal vi se. Det går bra. Vi har fått inn et spørsmål fra chatten her, som jeg skal ta med en gang her. Skal vi se. Jeg kan ikke se dem her i hvert fall. Nei, jeg fikk en... Skal vi se. Jeg fikk en fra Rune i her. Det som var interessant å høre da, er om hvordan man organiserer et endringsarbeid, for eksempel i en kommune, som da vil være på et ulikt sted underveis. Og hvor begynner man da for å starte denne forandringsemnen? Altså, for meg handler det jo riktig mye om å skape et felles sprog, ikke? Og møte folk der hvor de er. Og der tenker jeg, håper jeg i hvert fall, og det er den måde jeg i hvert fall selv bruger det på, det er at sige, okay, hvor befinder de sig egentlig henne på generationstrappen, ikke? Der er der jo rigtig mange, der befinder sig imellem 2 og 3. Og for mig at sige, hvis vi skal ligesom føre organisationen op i 3 og gøre det til en dominerende tænkning, og også videre op i 4 og 5, så for mig at sige, så er det meget digitalt mindset. Altså, det er jo meget en måde at tænke på det her, som det handler om. Og så må vi møde folk, som jeg sagde, hvor er de henne, ikke? For der er forskel på at tage ind fra en, der er på generation 1. Og skabe, hvad skal man sige, flytte organisation, men også flytte medarbejdere, flytte lederne, og så være en, der er på generation 3. Og der bliver vi nødt til ligesom at være enige om, hvor starter vi hen, og hvor vil vi gerne hen. For det er som man kan se det fine med kartlæggingsverktøjen, som Eirin dessverre ikke fik vist akkurat nå, det er jo, da har man jo et sett med spørsmål, som man sender ut til organisasjonen, så får man da både vist hvordan er fordelingen på de ulike stedene i organisasjonen. Yeah. Og da kan man jo også gjøre det, tenker jeg, ned på enhetsnivå, og så se på hvordan ulike enheter henger sammen. Og andre er jo sånn, den andre kartleggingen, Erin, som du var på turtervis i sted, viser jo hvordan, hvor langt har de ulike enhetene kommet også innenfor de emnene som vi snakket om, at man utvikler for å bygge neste, kommer seg til neste nivå da, i denne her trappa. Ja, bare beklager på å toppe ut, det var sånn akutt mamma-sak, så det kan skje, vet du. Og det her er viktig også, prioriteringen i orden, og ja. Barn kommer alltid foran. Ja. Da har dere sikkert snakket om de to forskjellige kartleggene vi har, ikke sant? Så da tenker jeg... Det er ikke veldig mye, nei. Så hvis jeg har et fjernbilde, så gjerne ta dem opp og vise dem. Ja, det skal jeg gjøre, vet du.
Ja. Og for dere som må runde av og gå nå klokka ett, så det som vi gjerne også vil gjøre, vi gjerne ta oss og vise frem og gå litt i dybden med det her kartleggingen mer en til en. Så det vi vil gjøre nå i etterkant, så vil vi sende ut en link både i chatten, hvor dere kan gi tilbakemelding, men også da, til dere som meldte opp på, så får dere muligheten til å gi en mer feedback på hva dere vil vite mer om på neste webinar eller andre arenaer. Da, Eirin. Ja, det her kartleggingen av fem generasjonene viser jo dagens situasjon og også ambisjonen innenfor fem år. Litt sånn som dere prøvdes da, men i mye mer detaljert oversikt da. Og det er jo seks områder som etterspørres i den kartleggingen. Og her kan man jo sammenligne på grupper i avdelinger på ledernivå, men også på tvers av organisasjoner, så benchmarker seg med andre i offentlig og privat sektor. Da. Mm. Så det er et veldig spennende verktøy å kunne også måle utvikling over tid. Da. Men kan også brukes som en sånn nullpunktsmåling for å sette foten ned og se hvor står vi hen, selvsagt. Men vi ser at hvis man skal virkelig jobbe med utvikling av digital modenhet og evner til digital transformasjon, så blir det jo veldig viktig å kunne måle også effekten av de innsatsene vi setter inn over tid. Da. Så det blir veldig viktig, og den gir jo et veldig sånn detaljert oversikt over hver generasjon også. Og du kan gå helt på detaljnivå og se hvordan organisasjonen har respondert, og også se strekket på en måte. Da. Det kan jo godt være at man har også litt forskjellig holdning til spørsmålene, at man ikke nødvendigvis er helt enig om hvor man står, og det kan jo gi en veldig godt grunnlag for en god diskusjon i ledergruppa eller i organisasjonen generelt. Hvorfor er det sånn at det her oppleves litt forskjellig? Og så har vi den som går på det her 10 pluss 3 evnene til digital transformasjon. Og det er også veldig brukervennlig verktøy som vil gi en veldig tydelig og god oversikt underveis. Og der du får også resultatet på alle de evnene som Pernille gikk gjennom i sted. Og så får man se forskjell på de forskjellige fire områdene da, som man må holde fokus på for å gå inn i denne digitale transformasjonen og øke den digitale modenheten. Og for å ta det her eksempelet spesielt, så ser vi at de er veldig gode på å lede mange disipliner av multiplisitetsledelse, bare ikke sluttkundefokus. Mm. Ikke sant? Ja. Og så kan man jo selvsagt da også, når man blir jo veldig nysgjerrig selvsagt på, som du sier, hva betyr det her egentlig for oss? Det her tallene vi ser nå, så kan man jo også se igjen helt ned på nivå, hvor spredning er det? Vi kan se et snitt her, men vi kan også se helt på detaljert nivå hvor vi fordeler oss hen i organisasjonen eller i ledergruppa da. Og det ble veldig mange gode diskusjoner ut fra det, vet jeg. Ja, veldig mange gode diskusjoner, og også når det gjelder de her elementene som ligger under agil, for eksempel, eller om det er datadrevet, eller sånn til forskjellige evnene, da, så kan man nå gå ned på de hovedområdene som ligger under det igjen, og se hvordan man deler seg litt her, om man har noen spesielle styrker, eller er noen områder som man trenger å sette inn ekstra innsats på. Og her får man også et sånt totaloversikt over spredning på de fire områdene som rammeverket da tar for seg. Så jeg vil jo si det at det er et ypperlig verktøy da, for å gi dyp innsikt i styrker og utfordringer for å lykkes med å jobbe med de områdene vi har snakket om i dag. Og som rådgjør så ser jeg at det her kan bidra til å kickstarte en utviklingsreise som relativt kjapt hos ulike virksomheter. Ja. Der jeg har brukt også i kompetanseforløp innenfor digital transformasjon, så vil det her være et veldig godt verktøy for samarbeid også på tvers av organisasjoner, i tillegg til egen organisasjon. Og også å kunne se synergieffekter av hva trenger vi å samarbeide mer om. Det er det her økosystem-tankegangen som jeg har vært innom i dag, da, som også kommer for fullt, som blir veldig spennende å se litt dypere inn i når man tar en sånn kartlegging. Hva skal vi gjøre alene, og hva skal vi samarbeide med andre om?
Jeg vet ikke om det er noe spørsmål omkring de verktøyene. Da kan vi nå for så vidt bare ta det underveis. Men i forhold til det her med dekoding av digital transformasjon, og på en måte være med og virkelig ta en innsats på den reisen, så tilbyr jo vi en masterclass i digital transformasjon, der vi kjørte den første gruppa nå i vår. Og der var det høy faktor av engasjement og høy læring, og der er det jo forskere og selskapsledere fra hele verden som er med. Skal vi se. Nå kommer den inn igjen der, så skal vi se. Bare vente litt, Peter. Skal vi se. Jeg må bare beklage. En utålmodig sønn. Det som jeg kan nevne sånn avslutningsvis, vi begynner å nærme oss slutten, og så det er sikkert mange her, flere som også er utålmodige på å få avrundet og komme til neste oppgave på dagen. Sist i august, er det ikke 31. august vi har avtalt, så kommer vi til å ha et fysisk seminar. Merk dere det, fysisk. Og det gleder oss til å gjøre det, hvor vi inviterer til en samling i Oslo på en halv dag, hvor vi kommer til å jobbe videre og presentere både da, de nye bøkene til Pernille, hvis jeg skjønte riktig, og andre temaer. Så der kommer det også mer informasjon etter hvert. Så følg med på de kanalene som nå vi alle er inne i. Så da tenker jeg avslutningsvis, hvis ikke dere har noe mye, så kan dere også få lov til å si takk for dere etterpå. Men jeg vil gjerne takke både Pernille og Eirin, og dere andre som møtte opp også, for veldig godt innlegg, gode presentasjoner. Jeg synes det her personlig er veldig spennende og interessant å gi seg i kast med. Så Pernille og Eirin. Jeg vil også gerne sige tusind tak for jeres deltagelse derude, og jeg håber at se mange af jer og også få mulighed for at have en hvad skal man sige, interaktion og dialog med jer til august. Og jeg vil også gerne sige tak til dig, John Richard, og til også dine fantastiske medarbejdere i Avilator, som jeg har haft fornøjelsen af her på Masterclass og møde der. Dog ikke fysisk, men jeg har også haft fornøjelsen af nogle af dine medarbejdere på vores certificeringsuddannelse. Så tak for det, og tak for, at du har lyst til at arbejde sammen med os. Det glæder mig usigeligt meget. Så jeg håber, I kommer til at gøre en kæmpe stor forskel for jeres kunder. Så tak for mig, og jeg glæder mig til at møde jer og dig, John Richard, her på den anden side af sommerferien. Tak for nu, så da tror jeg, vi bare lukker den her sendingen, så håber vi at få en god dialog med dere andre resten af høsten og sådan.